For mig er det vigtigt at flytte folks grænser, fordi jeg synes, vores verden i forhold til at tænke kvalitet og håndværk har forandret sig utrolig meget. At kaffe er ikke bare kaffe. Det er ikke bare noget, man trykker på en knap, og så suser der noget varmt vand igennem, og så kommer der et eller andet sort væske ud. Et af elementerne i forhold til at etablere stedet her, det er at skabe et billedrum eller et sensorisk rum eller et rum, hvorpå at det giver plads til ro. Hele min tilgang i forhold til at arbejde med kaffe handler meget om at forbedre ting. Jeg tror aldrig, i de ting, jeg har lavet i hele mit liv, har jeg aldrig stået stille. Og nogen, de kalder mig perfektionist, det gør jeg egentlig ikke selv. Jeg tænker meget på at blive et bedre menneske, eller et bedre til de ting, jeg gør. Det handler om, det er, om når jeg laver det, jeg laver, om det giver mig en tilfredsstillelse. Og den tilfredsstillelse, den afspejler sig i kundens tilfredsstillelse. Og hvis de to ting, de går op i en højere enhed, så er det for mig, så er det kvalitet. I mit arbejdsliv, der betyder mine samarbejdspartnere utrolig meget for mig. Og at de ting, jeg laver, har sammenhæng. Og jeg har valgt nogle samarbejdspartnere, som jeg mener kan være med til at bidrage til det gode produkt, den gode kaffe eller den gode oplevelse. Så når jeg starter samarbejde med en kaffefarmer eller en leverandør af produkter, jeg skal anvende til at formidle mine produkter i, det kan være porcelæn, så er det vigtigt for mig, at de forstår den helhed i de ting, der bliver præsenteret og formidlet. Jeg har i 3 år besøgt kaffefarmen i El Salvador, Finca Santa Petrona, som er drevet af en familie igennem 6 generationer. Og den familie for mig illustrerer og giver et godt eksempel på, hvordan kvalitet og håndværk det hænger sammen.
It's a really, really nice, sweet body. Yes. Yeah. Når jeg tager ned og besøger kaffefarmen, og vi smager på kaffe, så smager vi jo på, om vi har gjort arbejdet godt nok. Og det er lige fra den måde, jeg brygger kaffen på, til den måde, de forarbejder kaffen på, og den måde, den bliver plukket på. Jeg har en forestilling om, at hvis farmeren selv kan bære kaffen på længere sigt og tjene penge på det, det vil sige, hvis de er i stand til at kan imødekomme andre kunder som mig og differentiere deres produkter i forhold til deres behov, så har jeg jo gjort et godt stykke arbejde. Og for mig som person, der er det utroligt vigtigt for mig at være nærværende omkring de mennesker, jeg arbejder sammen med. Jeg har i 28 år udøvet jiu-jitsu. For mig, der giver det mentalt pause i dagligdagen. Og det giver mig ro, det giver mig styrke, det giver mig balance. Så når jeg dyrker jiu-jitsu, så er jeg et univers, hvor det handler om at have fokus og have mentalt overblik. I jiu-jitsu, der har man et begreb, det hedder kaizen, som betyder uendeligt forbedring. Så de centrale ting i jiu-jitsu, det er sådan set at indøve teknikker, og blive ved med at indøve dem, indtil de bliver perfekt. Det handler om at perfektionere sin teknik, ligesom det gør med kaffe. Der hvor jeg lige pt. Får det største frirum, det er ved havsvømning, fordi jeg omgiver nogle udfrakommende faktorer, jeg ikke kan ændre på, som for eksempel vandet, bølgerne, strømmen. Og dem er jeg nødt til at reagere i forhold til elementer, som jeg også bruger i min jiu-jitsu, og jeg bruger også, når jeg er på arbejde. Så jeg har brug for det her frirum, hvor jeg kan bruge min krop, og hvor jeg kan bruge mit sind på en helt anden måde, end jeg arbejder med så dagligt. Det jeg oplever i New York, det er den her puls og de her mennesker og den her energi, der opstår. Folk, der har lyst til at være der, og folk, der har lyst til at give en oplevelse. Det er helt fantastisk. Jeg synes, det er så dejligt og inspirerende at opleve mennesker, som virkelig har lyst til at give en oplevelse. Lige fra man siger goddag, til man får en vare, en kaffe, en croissant i hånden, så er de mennesker, der giver en noget, man føler, at man er værdsat. Og man behøver ikke stille spørgsmålstegn til, om de reelt set har lyst til at give dig en god service, for det gør de bare. It's about 14 grams and about 200 grams of water. Når man kommer fra den ene kaffebar til den anden kaffebar, så er det forskelligt, de oplevelser, man får. Og de kaffer er præsenteret på mange forskellige måder. Så for mig, det handler om, når jeg også er ude og rejse. Det er simpelthen at få inspiration og oplevelser og suge den viden fra andre barista, som har en fælles præference, nemlig kaffe. Og det, jeg oplever i New York, det er simpelthen den her forskellighed og det udtryk, de har omkring kaffe, som man ikke nødvendigvis har andre steder i verden. De forsøger ikke at kopiere hinanden, tværtimod. De forsøger at skille sig ud. Og det synes jeg, det er en fantastisk styrke i New York. Når kaffebærene er plukket og ankommer til wet mill
er der tre forskellige metoder, traditionelle metoder, man anvender. Den ene kalder man natural metode, man plukker bæret og tørrer det med frugtskinnet på. Den anden kalder man wet process, man plukker bæret og piller skinnet af ved hjælp af vand. Så flyder det overskydende skin om på vandet, hvorpå at bønnen synker til bunden, og så kommer den ud at ligge i fermenttanke i kontakt med vand. Den tredje, den kalder man honey processed. Honey processed kan gøres på to forskellige måder. Man kan vælge at bruge vand, som er den lette metode, men så vasker man noget af frugtslimen væk, når man piller skinnet af. Eller man kan vælge at gøre det uden vand, som er en mere besværlig metode, fordi at frugtslimen, den hænger på selve kaffebønnen. Så en lidt besværlig metode, mere omkostelig metode, men det giver så en større sødme i kaffen. Og den kalder man black honey, hvis det er uden vand, og yellow honey, hvis det er med vand. En fermenteringsproces er noget, der skal gengive den fyldighed og den syrlighed, der fremstår i kaffen. Jeg kan godt lide søde kaffer, fyldige kaffer, så min kaffe bliver typisk plukket med sukkerindhold, der ligger mellem 18-22%. Jeg går ind og måler sukkerindholdet på kaffen. Det betyder, at kaffen inden for et vist tidsrum skal forarbejdes. Det vil sige, inden for 4 timer, der skal kaffen forarbejdes, ellers så går det simpelthen kulsyre alkohol i det. Say a coffee tastes floral, yeah, for example, yeah, or it has an interesting note of tangerine and strawberries, for example. Yeah. It's not only just finding those notes, it's, for me, it's the discovery of what makes that coffee taste that way. Yeah. Because the magic is of that is always at origin. There's always a reason why that coffee has that those notes. Når man kopper kaffe, så en af elementerne i at koppe kaffe, det er jo at finde ud af, hvad det er for en type kaffe, man arbejder med. Så typisk så kopper vi kaffe for at finde ud af, hvad er potentialet i kaffen. Vi har en vis mængde kaffe og en vis mængde vand, der skal brygges sammen for at kalde det en kopping. Og det er standard over hele verden. You come here and you talk to the farmer where it's all the answers are. Yeah. And you go, you get your hands dirty, you touch the plants, you have an intimate relationship with the coffees that you choose. Yeah. And that gives you all the whys, all the answers, which makes that coffee great. Mm. Fortolkningen af sådan en kaffe kan jo være meget forskellig fra kafferister til kafferister. Og ikke bare kan være forskellig, men den er utrolig forskellig. Så kopping er jo et godt eksempel på, i hvilken retning den her kaffe her, den kan smage, eller i hvilken retning den kan drykkes. Det kaffe, det kan, ligesom er været, det er, at det kan få folk til at tale om alting. Kaffe giver en platform for folk at mødes på forskellige måder. Det er så vigtigt omdrejningspunkt, uanset hvorhen man kommer hen i verden. Så det, jeg synes, der er så lækkert, det er, at man kan altid mødes over en god kop kaffe. Folk, de tror nogle gange, at jeg måske er skænkernes skør, men det er mig, der er nogle gange nødt til at bryde folks baner, grænser, for egentlig at gøre noget andet end det, man altid har gjort.